Hej, nu vil jeg lave en kort gennemgang af rumtermostaten og de mest almindelige og brugte funktioner. Selve rumtermostaten, når den hænger på væggen, så viser den den aktuelle rumtemperatur, og lige nu så er der 25,8 grader. På selve rumtermostaten der er 6 knapper. Der er en skru op, en pil op, og så er der en partyknap, og så er der en skru ned knap, en pil nedad, og så er der en menu, og så er der en OK, og så er der en fortryd knap. Når rumtermostaten bare hænger og viser rumtemperaturen, så er der sådan en lille symbol, og det er sådan en antennesignal, og det betyder bare, at den har signal til styreboksen eller til kontrolboksen. Hvis jeg gerne vil ændre rumtemperaturen, den ønskede rumtemperatur, så trykker jeg på pil op, og nu står den og blinker på temperaturen, det jeg gerne vil have. Jeg vil gerne have 22 grader, men hvis nu jeg skruer ned, fordi jeg synes, det er for varmt, og jeg vil gerne have 20 grader i stedet for, så skruer jeg bare ned, og så er det ligesom det. Så nu har jeg valgt 20 grader. Selve rumtermostaten, der er nogle ikoner på rumtermostaten. Når man trykker her, så viser den et varmesignal hernede, og det betyder bare, at den er sat til at varme. Så er der et sol, det er almindelig funktion, og så er der sådan en lille eko heroppe i venstre hjørne. Den viser sådan set bare, hvor meget effekt den bruger lige nu, om den putter varme ind i gulvet, eller om den overhovedet ikke bruger noget. Menuknap nede i venstre hjørne. Hvis jeg lige trykker på den kort, så kommer der nogle symboler op nede i bunden, man kan vælge mellem her. Der er en sluk, der er en måne, der er en sol, og der er et ur. Uret, det er jo selvfølgelig programmer, og så er der månen. Månen, den bruger man sammen med programmet, så man sådan set bare sænker temperaturen med 3 grader, hvis man sætter den på månen, i forhold til det, man har sat den til. Så nu har jeg jo sat den til 20 grader, men hvis jeg så sætter den på måne, så sænker den bare temperaturen med 3 grader. Hvis jeg går ind og vælger hernede, nu kan jeg jo vælge mellem de 4 symboler, men hvis jeg nu vælger slukknappen over i venstre hjørne og trykker flueben, så har jeg slukket for rumtermostaten. Og så viser den 8 grader. Det er en frostsikring, og det vil sige, at den kan aldrig gå ned under 8 grader, så begynder den at kalde på varme, og så kommer der varme i huset. Men hvis man har valgt det, så kan du heller ikke stille temperaturen. Hvis jeg prøver at stille temperaturen, så siger den bare 8 grader og biber, og du kan slet ikke stille på temperaturen. Der bliver du nødt til nede på menuknappen og gå ned og vælge sol. Når den står og blinker på sol, så trykker du flueben. Så kommer den op igen med 20 grader, det er jo det, jeg gerne vil have, og så kan jeg stille på temperaturen igen. 20 grader, og så er det det. Hvis man nu har nogle børn, der synes, at det er sjovt at pille ved rumtermostaterne og skrue op på 30 grader, så kan man låse rumtermostaten. Og det gør man sådan set bare ved, at man trykker på pil op og pil ned på samme tid og holder knappen inde. Og så går der 4 sekunder, så kommer der et lille låsesymbol op i højre hjørne, og nu er rumtermostaten låst, og så kan man ikke gøre noget som helst. For at låse op igen, så er det jo samme trick, pil op og pil ned. Sådan der, nu er låsesymbolet. Normalt, når rumtermostaten hænger, så viser den aktuelle rumtemperatur. Men hvis man nu gerne vil have, at den viser klokken i stedet for, så gør man det, at man trykker på menuknappen, og så holder man den inde, indtil den skriver P01. Vi venter. Nu skriver den P01. Jeg vil gerne ind i P01, så jeg trykker flueben, OK-knappen, og nu viser den graderne. Men hvis jeg så tager pil op, så skriver den klokken. Klokken er 13.13, og så siger jeg flueben, så går den over P02, det er et andet program. Vi fortryder, går tilbage, sådan der. Nu viser den, jeg har sat den til 20 grader, og lige om lidt, når den holder op med at blinke, så går den over på klokken. Nu viser den lige rumtemperaturen først 3 sekunder, og så går den over og viser på klokken. Så nu kan I se klokken. Det var en kort gennemgang af rumtermostaten.